Velkommen til serien God Golf på 4 uger, den korte vej til god golf. Hvad har alle de her slag i starten til fælles? Det er det, jeg kalder for den korte side af golfsvingen, og det er det, jeg vil vise dig meget mere om igennem de næste 4 uger.